tirsdag, og det er tid til udeliv. Og her i udeliv, der laver man mange sjove ting, som at bål, eller snille lidt i en gammel kæft, eller ja, videre halvkød. Vi har fået, så er vi nu. Jamen, jeg synes, det er helt perfekt. Okay. Har du haft det længe? Ja, sådan i et par måneder. Det går ikke så godt. Nej, det regner også lidt. Meget. Det var alt fra udeliv, og nu går vi over til noget helt andet. Du må ikke springe på hovedet på det lave! Hvem har du sunget sammen med? Sige det så er det som om, at han ligner en pirat. Så han er en klon af en pirat. Ja. Kan man så sige, at han er en piratkopi? Ja, han er en kopi. Ja. Okay, Daniel. Hvad laver du her i hjemme? Jeg bader! Og kaster med badedyr. Ja. Ja. Og så her i går, der var et søndag, der var jeg ude og gå med en tur med min hund. Der så vi sådan en vandpyt, og så kom vi til at hoppe i den. Så jeg har faktisk haft svømning 2 gange. 2 gange i løbet af den her uge. Og måske skal jeg også fredag. Hvad kan man lave her i Kærflinbadet? Jamen det bedste ved det hele, det er, at man får lov til at bestemme over eleverne. Jeg elsker at råbe og skrige af dem, og så få dem til at gøre alle mulige sjove ting. Hey Kasper, prøv lige at springe på hovedet på det lave. Og så gør han bare. Meget spændende. Vi vender tilbage. Nu er det blevet torsdag, og vi er taget ud til ridning. Og her der ser vi Rasmus, som rider på en fin... Den hedder faktisk Silas. Det her, det er Morgan. Har du været på... Morgan. Har du været længe? Hvad hedder du? Ej. Hvad? Ej. H-A-I. Ja. Spændende. Jeg har jo lige på morgen. 2 år. Og min venstre stød. Og mine par blå bukser, dem solgte jeg til Rasmus. Jeg har problemer med hænderne! Vi vender tilbage nu med noget andet. Ja, det er en pizza der. Hvor bliver den af? Vi står her ude ved Bolsnikken. Ja, hvad har du liv? Hvad plejer du at lave her til Bolsnikken? Et eller andet der. Ja, sådan et eller andet mærkespil. Ja, så et vendespil. Hvad hedder spillet? Bare et vendespil. Vendespil. Ja. Det var interessant. Spiller I tit vendespil? Ja. Der sker mange sjove ting herude i sådan en køkken. For eksempel dig. Hvad? Laver du? Jamen, jeg tør hylder af. Ja, tør hylder af. Ja. Er det meget beskidt? Meget. Rigtig meget? Meget. Hvor meget? 100%. Man skal jo på 10. Jeg koge lidt vand. Nej, lad lige være med det der. Det gider jeg ikke. Jeg er lige ved at koge lidt vand. Ja. Hvad koger du vand til? Ja, det var da et meget interessant spørgsmål, du stiller der. Præcis! Ja, jeg synes, det var meget interessant, det spørgsmål.
Jeg koger sådan set bare vand. Fordi jeg er ved at vi er ved sådan et selvstændighedstræningsprojekt, hvor vi skal lære at koge vand. Kogende vand skal man bruge til mange ting. Man skal for eksempel bruge det til, når en kvinde føder. Så skal man koge noget vand og finde nogle rene viskestykker. Rasmus han er lige ved at bage en kage. Bare smid ingredienserne i ovnen, så kommer det nok til sidst. Det er modtaget. Ja. Så skal de bare ind med det. Det er godt. Og den får bare 20 minutter på fuld knald. Nej. Så har vi jo selvfølgelig snydt lidt. Rasmus, vil du tage det færdige resultat ud af ovnen af køleskabet? Ja. Og ja. Køleskabet, det er det herovre. Nå, det er her. Det her. Her var den. Her. Ja. Kan du lige gå over og vise det i kameraet? Ja. En dejlig halvspist leverpostej. Ja. Det er resultatet af 40 minutters kraftig bagning. Altså, Ja, kom! Det har stået og kogt alt for længe. Vi kan ikke bruge det til noget. Vi er nødt til at lukke køkkenet ned. Det er sundhedsskadeligt. Ud med jer. Ud! Det var altså det sidste Ud, her ud. fra Ud! vores I lille kan ikke være her. I kan ikke være her. sjove film I kan ikke være her. her fra Firkløvskolen. Goddag og velkommen til Firkløvskolens reportage om workshops. Hallo der. ja, hallo? Hvad er du? Nicoline? Okay. Hvad laver du? Jamen, jeg prøver at tage nogle videoer. Okay. Det ser kedeligt ud. Det er det også. Okay. Hvad laver dine venner? Dine klassekammerater så? Jamen, de er på PC. Jeg ved jeg. Så rapporterer alt det der? Er der nogenlunde? Ja. Jeg ved jeg. Det er der jo ikke så interessant i. Nej. Nå. Så tror jeg, velkommen til Firkløvskolens reportage om workshops. Her står vi ved PC, så vi nu skal ind og kigge til, hvad det er, de laver. Hej! Jeg hedder Daniel. Okay. Hvad laver du? Jeg har PC sammen med mine venner. Nej. Men jeg kan ikke få lyden til at virke. Nå. Det er det evigt tilbagevendende problem. Jeg vil. Jeg hegner Pipens, og det er Jack Nørre Nissum. Goddag og velkommen til Firkløvskolen. Her har vi bare tirsdag og tirsdag. Og hvad hedder de så? Nicoline? Hvad laver du? Det er ikke noget. Jeg kan ellers se, at du træt af mig. Ja. Det er sådan lige i dag, vi gør det. Hvad plejer jeg at lave? Alle mulige udrejsningsdeler og sådan noget. Forhold. Mærkeligt ud. Men det er det også. Okay. Du skal ikke lave noget? Nej. Nå. Jeg er træner, så ja. Okay. Ja, det var Ja. Ses senere. Hej. Goddag og velkommen til Firkløvsskolen. Her er vi kommet til fiskeri. Fredag. Hvad hedder du? Jeg hedder Fiskebørn. Okay. Hvad laver du? Jeg er fisker. Har du fanget noget? Nej, det var lidt svært. Det kan jeg godt se. Jeg elsker fisk. Ja. Fiskeline. Jeg fanger noget. Okay. Jeg ved, hvad hun fanger. Ja. Har du blevet død? Det er en mega fisk. Den slår med halen. Den slår med halen, er der sindssygt. En hval! Den kan... Hiv til! Hiv til fiskeline. Jeg prøver. Ja, hvor er fiskeri om fredagen fedt.